Til at starte med, så vil jeg rigtig gerne lige introducere mig selv. Jeg er alternativ behandler, jeg er lærer, og så er jeg også podcaster, og så underviser jeg rigtig meget inden for spirituelle temaer. I den forbindelse, så begyndte olierne at kalde på mig, og kalde på, hvad er det også, man kan med de her duftende frekvenser og æteriske kunstværker. Det betyder, at vi her ser på æteriske olier som mere end blot duft. Mine rejser med æteriske olier, de begyndte som en fascination, som voksede og modnede sig over årene, og så blev det til sådan en dyb passion og forståelse. Jeg har dedikeret mange år til studiet af oliernes magtfulde virkning, og igennem de sidste par år, der har jeg finpudset min praksis ved at skabe unikke olieblandinger. Mine blandinger, de er født fra et ønske om at harmonisere med månedens skiftende energier og dybe menneskelige følelser. Når mine hænder sådan danser hen over flaskerne, og duftene de sådan begynder at væve sig sammen, så tager jeg altid afsæt i, at det skal være sådan en helhedsorienteret praksis. For mig der er olierne broen mellem det fysiske og det metafysiske. De nærer vores krop og vores sjæl, og så afbalancerer de vores mentale tilstand og rører ved vores følelsesmæssige kerne og strømmen. På det spirituelle niveau så hjælper de med at åbne døre, og de kan lede os til at nærme vores sande potentiale. Min åndelige vej, den har ledt mig til at undervise andre i at åbne op og anvende de æteriske olie som et redskab for selvudfoldelse. At skabe olieblandinger, det bliver sådan nærmest en kunst, en videnskab. Nærmest sådan et helligt ritual, hvor målet det er at opnå de mest gavnlige og transformerende virkninger. Det er et arbejde, der udstråler betydning og værdi. For mig er det ikke bare en hobby. Det er nærmere gået hen og blevet en mission. Processen den er nærmest sådan forbløffende for mig. Den giver dybere indsigter. Når jeg ser på de olier, jeg blander, og de olier, som jeg kombinerer, så når de ikke kun ud og hjælper mine kunder og mine klienter med at finde en lindrende, eller finde klarhed, eller trøst, eller for den sags skyld også spirituel opvågning. Det er mere end tilfredsstillende, når det er, at det giver min færd mening. At kunne bidrage til andres velvære, både fysisk og sjæleligt, det gør hver minut, når jeg blander mine flasker og mine duftnoter, utrolig vigtigt. Det er en gave at kunne tilbyde klienter en nøgle til en egen pleje, og vejen tilbage til deres indre ro og styrke. Hver en dråbe af æteriske olier, der blander sig i mine kreationer, er valgt med omhu. De er omvalgt med en intention, ikke kun for deres aroma, men også for deres specifikke healende egenskaber. Når man arbejder med sådan en intens intention bag hver eneste blanding, så er det det, der gør arbejdet unikt og personligt. Når jeg blander mine olier, så kan jeg ofte finde mig selv i en form for meditativ tilstand. Den er sådan fuldt afstemt med den aktuelle energi, som der blev talt om tidligere, med astrologien, eller numerologien, eller hvad det er, vi søger hen imod, når vi går ind i sådan en proces. Man kan også kalde det, at det er at gå ind i den brede kosmiske cyklus, eller mere sådan en dyb personlig transformation. Så når jeg fordeler olierne, så er det ligesom om, at man mærker sådan en vibrerende harmoni, som samstemmer med tiden og hjælper dem med at fremme deres egen udvikling. Den her synergi mellem de æteriske olier og den personlige vækst, det er, hvad jeg arbejder med, og det er det, al min undervisning og al min vejledning tager udgangspunkt i. Det er her, som jeg finjusterer forholdet mellem det naturlige og det åndelige,
mellem sansernes verden og sjælens ubegrænsede potentiale. Således bliver hver olieblanding ikke bare en simpel skønhedsblanding, eller hvad man nu ellers har gang i, men det bliver snarere sådan et dyrebart værktøj til selvopdagelse og til forvandling. Det er en dyb glæde at kunne se mine kunder eller klienter opleve eteriske oliers transformerende magt, og vide, at min hjælp den lever dem mod, at de får en mere afbalanceret, helbredende og oplyst tilstand og væren. Og sådan er det, at det fortsætter, når det er, man prøver at bringe lys ind igennem de eteriske olier. Så ender det med at blive små eteriske kunstværker. Duftende frekvenser, det refererer til den unikke vibrerende energi, som hver eterisk olie indeholder. Det er sådan en slags usynlig signatur, der interagerer med vores krop og vores sjæls energier. Det begreb det bygger på ideen om, at alt i universet, inklusive os selv og de planter, vi henter eteriske olie fra, består af energi, der vibrerer på forskellige frekvenser. Visse eteriske olier de kan have en høj frekvens, mens andre de kan have en lavere frekvens. Og disse frekvenser de kan påvirke vores egen energi. Men det gør de først, når vi interagerer med dem. For eksempel så siger man, at olier med højere frekvenser de kan medvirke til at fremme følelser af lykke og åndelig forbindelse, mens olier med lavere frekvens kan føre til ro og afslapning. Konceptet om duftende frekvenser er også grundlaget for, hvordan vi anvender eteriske olier i aromaterapi. Vi vælger specifikke olier, ikke kun baseret på deres terapeutiske egenskaber, men også deres duft og energetiske virkning for at understøtte vores fysiske, mentale og spirituelle velvære. For eksempel så kan en olie med en beroligende aroma og lavere frekvens som lavendel hjælpe med at skabe ro før sengetid, mens en olie som pebermynte kan have en mere opløftende effekt og hjælpe os med at øge fokus og energi. I bund og grund så beskriver duftende frekvenser forestillingen om, at hver eterisk olie har en ejendommelig vibrerende karakteristik, der kan påvirke os mere subtilt end blot gennem deres lugtesans. Når vi står over for livets daglige udfordringer og perioder med forandring, så bliver de her eteriske kunstværker allierede, der støtter os i at blive centreret, rolige og forbundne helt ind til vores indre sandheder. De betjener ikke kun som en flugt fra det almindelige, men som broer til forståelse, til healing og opnåelse af personlig klarhed. At være vidne til dybe virkninger, disse oliers frekvenser, de kan have på en person, er ikke blot et givende, det er et bevis på et kraftfuldt bånd mellem mennesker og natur. Det er et bevis på, at ægte helhed ligger i en holistisk tilgang, hvor vi nærer krop, sind og sjæl i en finjusteret symfoni af naturens noter. I alternativ og holistisk medicin så taler man ofte om, at ideen om, at eteriske olier har specifikke frekvenser, det er målt i megahertz. For eksempel så har jeg taget nogle olier, som I jo kender helt sikkert. Rosenolien er den, vi kalder ofte citeret som at have den højeste frekvens. Det er i hvert fald det, vi har målt indtil videre via forskning. Den er associeret med hjertechakra og med kærlighed, hvor lavendel, der har en lavere frekvens, den er kendt for sin beroligende virkning og hjælper til at skabe balance. Frankincense, den har en megahertz på omkring 147, og den anvendes blandt andet til meditation og alt, der har med åndelig arbejde at gøre. Og pebermynte, som vi jo kender, som vi elsker, den har en lavere frekvens, men den har en utrolig virksom virkning. Helichrysum, også en fantastisk olie med en høj frekvens. Den menes at have regenererende egenskaber, og den kan støtte vores nervesystem. Der er blå kamille, og myre og citron.
Det er alle olier, som vi alle sammen kender, vi bruger i vores dagligdag. Men måske tænker vi ikke over, at deres frekvens kan have en påvirkning på os. Jeg har taget gran og lang med os. Frekvenserne, de siges ofte at påvirke det menneskelige bioenergetiske felt. Teoretisk set så er det højere frekvenser, de bidrager med en positiv energi og helbredelse, mens lavere frekvenser kan have mere groundende og beroligende virkninger. I gennemsnit så siger vi, at en menneskelig krop i god sundhed har en frekvens på mellem 62 og 72. Ofte også citeret mellem 62 og 68 MHz. For at have lavere vibrationer, frekvenser end det, så har vi ofte tiltrukket noget sygdom, som gør, at vi falder i vibration. Jeg har taget et andet eksempel med. Når menneskekroppens frekvens falder til under 58 MHz, så kan det øge sårbarheden over for forskellige sygdomme. Forskellige sygdomstilstande kan formodes at have forskellige frekvensniveauer, med mere alvorlige tilstande vist end ved lavere frekvenser. Dødelige sygdomme, som eksempelvis cancer, kan forekomme ved frekvenser på 42 MHz eller herunder. Ydermere så er der nogle kilder, som hævder, at forarbejdede eller døde fødevarer, som man ofte finder i fastfood eller færdigretter, de bærer frekvenser, der er tæt på 0. I modsætning hertil, så mener man, at friske, levende fødevarer som grøntsager og frugter har højere frekvenser, som kan overføre energi til kroppen og potentielt forbedre sundhedstilstanden. Der er endnu ikke blevet påvist nogen former for planter, altså sådan grøntsager, vi spiser eller sådan, som har en højere frekvens end 25-30 MHz. Et dødt menneske en hel uge efter, at de er afgået ved døden, har en frekvens på ca. 30. Så når det er, at vi gerne vil hæve vores frekvens, så kan I ligesom godt høre, hvor jeg gerne vil hen, ikke? Ja. Så det eneste, vi rent faktisk kan, udover at passe på vores krop alt, hvad vi kan, er faktisk at bruge eteriske. Når december 2023 den nærmer sig, så vil vi stå over for en tid med refleksion, afslutning og festlighed. Lad os byde velkommen til vinterens varme og hygge med en specielt designet eterisk olieblanding. Jeg er sådan en, der hver eneste måned mærker energien, og så bruger jeg de eteriske olier, som I kender og elsker, til at mærke ind i, hvad har vi brug for. Nogle gange laver jeg en olieblanding, som river os med, så vi kan få lov til at komme ind i transformationen og virkelig blive rusket rundt. Og andre gange, så skal vi have noget, der er modsætning, for at være i dualiteten med vores olier og os. Og det gør, at vi nogle gange har brug for noget, som kan gøre, at vi kan komme lidt ud af den vilde energi, som er i øjeblikket. I december måned, der har jeg lavet en olieblanding, som hedder Vinterglød Harmoni. Og once in a lifetime, så deler jeg min opskrift med jer. Og jeg har lavet en olieblanding, som man gerne må komme hen og dufte til. Den ser sådan her ud. Så kom der telefoner frem. Jeg har valgt, at den her olieblanding skal have 5 forskellige olier i, og det viser jeg jer nu. Ja, det var ærgerligt. Jeg har valgt at tage frankincense i, og det har jeg, fordi at den fysisk så hjælper den også med at lindre kroniske smerter, reducere inflammation og fremme immunforsvarets sundhed. Følelsesmæssigt der har den en beroligende effekt, som at den er meget kendt for at lindre angst og bekymring og fremme en følelse af fred og tilfredshed. Og spirituelt så anses olien for at være hellig og bruges ofte i meditation eller bøn for at forbedre den åndelige opvågning. Der er pebermynte i, og det er der, fordi den fysisk er den kendt for at lette fordøjelsesbesvær, som nogen kan have brug for hen over helligdagene. Den er god til at hjælpe os, hvis vi får hovedpine eller muskelsmerter, og den virker også meget kølende på huden, hvilket kan være ret dejligt, hvis man har feber eller hudirritationer. Følelsesmæssigt så er den kendt som en energibooster, der kan hjælpe med at klare sindet og reducere mental udmattelse.
Spirituelt, der bruges den til at rense auraen og skabe et miljø, der er præget af friskhed og åbenhed, og så bruges den ofte som et redskab til mental fokus og klarhed i en spirituel praksis. Jeg har kommet appelsin i, og det har jeg, fordi at den fysisk er fremragende til immunstøtte. Den er rig på antioxidanter, og så kan den altså hjælpe med at skabe balance i vores fordøjelsessystem. Følelsesmæssigt, der opløfter den vores humør og reducerer symptomer på depression og angst. Og spirituelt, der tiltrækker den positive energier og kan inspirere kreativitet samt fremme en følelse af overflod. Jeg har kommet gran i, Siberian Fir, og det har jeg, fordi at den fysisk er rigtig god til at understøtte åndedrætssystemet og hjælpe med at lindre symptomer, som er associeret med forkølelse og hoste. Følelsesmæssigt så giver det en følelse af grounding og stabilitet. Den bringer ro til et overstimuleret sind og fremmer følelsesmæssig balance. Og spirituelt så vækker den en følelse af fornyet forbindelse med naturen og jorden, og kan bruges til at rense rummet og skabe en fredfyldt atmosfære. Kanel er i, og det er den, fordi at kanel den fysisk opvarmer vores krop. Den stimulerer cirkulationen og bekæmper virale og bakterielle. Følelsesmæssigt så er den beroligende egenskaber, den kan hjælpe med at mindske nervøsitet og stress. Og spirituelt så handler det om at få en opvågning, den tiltrækker velstand og ofte forbundet med at tilføre energi og lidenskab i personlig og spirituel praksis. Med denne særlige blanding, så kommer du altså til at opleve decemberenergien på en fuldstændig inspirerende og harmonisk måde. Den inviterer dig til velvære, og samtidig med at den puster liv i den pulserende energi, som altid er at finde midt i vinterens stille ro. Det var, hvad jeg havde til jer.